Hej allesammen, og velkommen til den her video. Det er Vossy Boy Brick her, og i dag, guys, har jeg simpelthen tænkt mig at lave et review på Black Widow-filmen. Så ja, der kommer til at være kæmpe spoilers i den her video, så hvis I ikke har set filmen, så skynd jer væk fra den her video. Så ja, men nu vil jeg egentlig bare begynde den her video. Lad os komme i gang, guys, med at lave det her review. Så det første, jeg simpelthen vil tale om, er simpelthen historien. For det første vil jeg sige, hvad jeg synes om historien, og så vil jeg også fortælle jer, hvad historien og en handler om på en måde, hvis I ikke har set filmen. Så yeah. Så det første, som vi ser simpelthen i filmen, er simpelthen, at vi ser Black Widow som barn, og Black Widows søster og hendes forældre. Og det er et eller andet med, de skal flygte for landet. Jeg ved ikke helt hvorfor. Det næste, vi så ser, er, at Black Widow og hendes søster kommer ind til det her Red Room. Og hvis I ikke ved, hvad det Red Room er, så er det sådan her et sted, hvor de simpelthen lærer sådan her nogle kvinder eller piger op til at blive sådan her nogle legesoldater på en måde. Så ja. Det næste vi så ser er simpelthen, at vi springer sådan frem i tiden og ser simpelthen Black Widow lige efter Civil War, hvor hun simpelthen flygter for staten. Hun flygter simpelthen for staten, og lige pludselig bliver hun angrebet af sådan her en robot, og hun ved ikke helt, hvad det er for en robot. Hun møder simpelthen op med sin søster, som simpelthen er en del af The Red Room stadig. Black Widow troede simpelthen, The Red Room var blevet til intetgjort, men det var det simpelthen ikke. Så det næste, der simpelthen foregår i filmen, er simpelthen, at Black Widow og hendes søster samler hendes familie igen, og simpelthen prøver at stoppe det, der er tilbage af The Red Room. De skal igennem en masse prøver og kæmpe mod en masse fjender. Og selve historien er overall rigtig, rigtig god. Så grund til, at historien er rigtig, rigtig god, er fordi historien giver en masse, masse backstory til Black Widow. Og til en masse, masse andre karakterer som Black Widows søster og Black Widows far og mor, som vi faktisk ikke engang har set før i MCU'et. Så ja, det er både rigtig, rigtig fedt at få en masse backstory til Black Widow, som vi ikke har fået før. Og så er det også rigtig, rigtig fedt at høre en masse om Black Widows søster igen og hendes forældre. Så ja, igen, er det rigtig, rigtig fedt. Historien er egentlig rimelig enkel, men den er stadig rigtig, rigtig fed. Historien går egentlig bare ud på, at Black Widow og hendes søster eller og hendes familie skal stoppe The Red Room, som er den her onde organisation, hvis man kan sige det på den måde. Så historien har egentlig ikke så meget at byde på, når man først hører det, men historien er stadig på en eller anden måde fantastisk god. Jeg vil bare ønske, at den her film var kommet ud i sådan noget med Phase 2, i stedet for Phase 4, som jeg tror, vi er i lige nu. Jeg har ikke helt styr på de der faser, men den burde i hvert fald have kommet ud i Fase 1 eller 2 eller sådan noget, fordi det var sådan de faser, hvor vi fik meget backstory med en masse karakterer, men vi manglede bare sådan lidt Black Widow. I hvert fald skulle den her film være kommet faktisk i næsten inden den første Avengers film, fordi det vil storyen have passet rigtig, rigtig godt til, hvis jeg selv skulle sige det. Men overall synes jeg stadig, at Marvel har gjort et fantastisk arbejde med den her story. Nu vil jeg gerne snakke om karaktererne. Så den første karakter, jeg vil snakke om, er simpelthen Black Widow. Så ligesom i alle de andre film, er Black Widow en virkelig, virkelig fed karakter. Jeg synes, hun er sjov, men hun er også god til at tage en masse ting seriøst. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, at hun ikke har nogen superkræfter, lidt ligesom Batman. Det er fedt at se, at hun bare bruger alle sine tricks og kampmoves, hvis man kan sige det på den måde. Så overall synes jeg, Black Widow selvfølgelig er en rigtig, rigtig fed karakter. Den næste karakter, jeg simpelthen vil tale om, er simpelthen Jolina / Black Widows søster. Så Jolina er en rigtig, rigtig fed karakter, ligesom Black Widow. Men det er en lille smule kedeligt, at hun minder lidt for meget om Black Widow. Så ja, det synes jeg er lidt irriterende og en lille smule kedeligt. Hun kan alle de her tricks, ligesom Black Widow, og ligesom Black Widow har hun ikke nogen kræfter. Men hun har stadig en lidt anden personlighed. Det kan man i hvert fald godt sige. Så hun har en lidt anden humor, så ja, men hun er stadig rigtig, rigtig sjov faktisk, selvom hun ikke har så meget humor som Black Widow. Og selvom hun har en anden humor end Black Widow. Men hendes humor kan godt være lidt dark, og det gør hende faktisk rimelig sjov, hvis jeg selv skulle sige det. Det eneste, jeg kan lide ved hende er igen, at hun minder lidt for meget om Black Widow. Den næste karakter, jeg simpelthen nu vil tale om, er simpelthen Alexi / Black Widows far. Så ja, eller Red Guardian. Det kan man selvfølgelig også kalde ham. Så overall kan jeg virkelig, virkelig godt lige Alexi, fordi at han er sådan her en virkelig buff karakter, men han er stadig sådan en karakter, der er rimelig sød indeni, hvis man kan sige det på den måde. Så
Ja, men stadig er han rigtig, rigtig buff og alt muligt, og det er rimelig cool. Han er også virkelig, virkelig sjov, synes jeg. Og jeg synes, det er virkelig interessant det her med, at han nogenlunde har sådan her nogle kræfter, der minder lidt om Captain America. Og det kunne være fedt at se noget mere backstory om Red Guardian eller Alexi i hvert fald. Så ja. Nu vil jeg snakke om Malina Black Widows mor. Så Malina er sådan her en karakter, som ikke er så meget med, så jeg har egentlig ikke så meget at sige om hende. Hun er simpelthen ikke sådan en interessant karakter, synes jeg, og hun kan ikke rigtig noget specielt. Hun minder igen meget om Black Widow. Hun kan bare de her tricks. Hun har ikke rigtig nogen humor, så ja, overall er jeg bare ikke en stor fan af Malina. Jeg kan virkelig ikke lide hende, og hun er heller ikke særlig meget med, så ja, jeg har egentlig ikke så meget at sige om hende. Hun er vel en ok character, men jeg synes bare ikke, at hun er en særlig... Ja, hun er bare egentlig ikke særlig fed, det er det, jeg prøver at sige. Altså, hun har ikke noget interessant, hun har ikke nogen interessant backstory, og ja, jeg gider egentlig ikke at høre mere om hende. Jeg synes, at Lexi er en meget, meget federe karakter end hende. Så nu er det blevet tid til sandhedens time. Nu er det blevet tid til, at jeg simpelthen vil sige, om jeg kan anbefale at se den her film. Så ja. Så jeg kan simpelthen godt anbefale at se den her film. Fordi den her film er seriøst en af de bedste Marvel-film. I hvert fald i min mening. Jeg elsker virkelig actionen. Og jeg elsker også selve storyen. Der er en masse backstory i den her film om Black Widow. Og efter jeg så den her film, er jeg virkelig begyndt meget, meget bedre at kunne lide Black Widow. Og efter jeg så den her film, synes jeg faktisk, at det var mere ærgerligt, at hun døde i Endgame. Fordi jeg gad virkelig, virkelig godt at se mere content med Black Widow. Fordi Black Widow er en så sygt fed karakter. Så ja, jeg kan godt anbefale den her film. Og ja, den her film, synes jeg, var fantastisk at se i biografen. Eller jeg synes faktisk, at overall bare den var fantastisk, hvis man kan sige det på den måde. Så nu er det blevet tid til, at jeg vil give den her film stjerner. Og som jeg plejer mine anmeldelser, kan jeg give 1-10 stjerner, så ja. Og jeg vil simpelthen give den her film 8 stjerner, simpelthen. Så der er nogle ting ved filmen, der gør, så den ikke får 10 stjerner. For eksempel er filmens story er en lille smule enkel. Så ja, det er den eneste grund til faktisk, at den ikke får 10 stjerner, hvis jeg selv skulle sige det. Så ja, men i hvert fald har den her film simpelthen fortjent 8 stjerner, fordi alt er simpelthen godt for filmen, undtagen igen, at storyen er lidt enkel, og nogle af karaktererne er måske også en lille smule kedelige, hvis jeg selv skulle sige det. Men jeg kan godt anbefale den her film, og ja, jeg har egentlig ikke mere at sige i det her review. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber selvfølgelig, I synes, den her video er sjov at se. Jeg synes, den her video er rigtig, rigtig sjov at lave. Og så vil jeg egentlig bare sige, husk at smadre den like-knap og subscribe til min kanal. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye.